Vi er i dag ved at prøve at køre vores nye Goldhoof for SPMT aksler, som vi har fået hjem fra Tyskland af. Det er en udvidelse af vores bakse-segment for flytning af transformator, vindmøller, vinger og andre ting. Vi har PT investeret i 10 aksler med en spacer, som går fra noget, der ligner 6 meter op til 45 meter i længden. Tager 45 tons per aksel. Vi er i stand til at flytte lige omkring 400 tons med det sæt, vi har her. Det passer meget godt overens med vores tårnløft, som tager 500 tons til transformatorer. Og der er mange forskellige bygningsmuligheder på det. Det kan køre sidelands, køre frem og tilbage. Det kan dreje om sin egen aksel med en fjernbetjening. Der er stort set ikke det, det ikke kan. Vi har første job i København i uge 22, og det ser vi frem til.